Hey, gem nogen til mig. Men du har masser i forvejen, Norman. Vi arbejder nemlig sammen. Jeg finder et bedre sted med masser af muslinger, inden tvillingerne tager dem alle sammen. Hør her, Elvis. Redningssaksen er et godt stykke redningsudstyr, men det kan altså ikke bruges i alle situationer. Nej, nej. Kom du, Norman. Træk. Jeg er våd. Og det bliver værre. Tidevandet stiger. Vi er nødt til at få dig fri derfra. Træk, Norman. Det gør jeg også. Jeg sidder fast. Jeg kan ikke efterlade dig her. Hvad skal vi dog gøre? Hente brandmand Sam! Nogen sidder fast imellem klipperne på stranden. Til stranden Sam. Nogen er i nød. Skynd jer afsted. Tidevandet stiger. Tag hellere redningssaksen med, Elvis. For en sikkerheds skyld. Ja! Yeah. Hvad er der sket, Charlie? Jens fod sidder fuldstændig fast, Tom. Jeg har prøvet alting. Du har ikke prøvet alting. Du har ret, Elvis. Der er én ting mere, vi kan prøve. Kan du nå ned og løsne dine snørebånd, Norman? Det tror jeg nok. Ja! Tusind tak, brandmand Sam. Bare jeg dog havde tænkt på det. Lige et øjeblik. Hvor min lykkespand? Hvor har du stillet den, Norman? Den er væk. Ærgerligt, Norman. Den må være drevet væk. Kom så. Vi må hellere vende hjem, inden tidevandet afskæres. Vent. Hvad med min sko? Bare rolig. Hjælpen kommer her. Tak, Elvis. Du reddede min sko. Det er redningssaksen er beregnet til. At redde ting.